Der var engang en lille dreng i Danmark, der drømte om at blive sporvognsdirektør i Stockholm. Der var engang en sporvognsdirektør i Stockholm, der drømte om at blive verdensmester i kuglestød. Der var engang en verdensmester i kuglestød, der drømte om at blive ambassadør i Bonn. Der var engang en ambassadør i Bonn, der drømte om at blive balletstjerne i Amerika. Der var engang en balletstjerne i Amerika, der drømte om at blive cirkusdirektør i Rusland. Der var engang en cirkusdirektør i Rusland, der drømte om, hvornår han ville få sin pension. Der var engang en stakkels mand, der for han døde, fandt ud af, at han havde glemt den kunst at leve. Men alligevel, der er stadig en lille dreng i Danmark, der drømmer.